så de her der er i orden i. Ja. Okay, jeg tror, jeg dræber hende nu. Nej. Fuck. De er sgu efter mig. Jeg tror, jeg har nogle pulster. Hvad fanden tror du på det? Bailout. Kill that man. You cannot play some bail. Okay, kom nu. Jeg kommer ikke til at spille, du kommer til at spille, jeg spiller. Sort ops. Ja, en sort ops der. Okay. Og hvis I er interesseret i det her, spiller altså den første sort ops. Ikke den anden. Jo, det er den anden mand. Nej, jeg har ikke fået lov at købe det. Fordi jeg er lille barn, det. Jeg er lille barn. Fuck ring. Jeg er alt for lille til det. Det var fandme. Jeg er alt for lille til det, fordi jeg er drenge. Og jeg er lille til det. Hvad? Hvad? Jeg er ikke sagt. Fucking bums. Det er VH. Fucking bums. Det er VH. Er det what? Ja, er det what? Ja, det er what? Efter 100 skud. Jeg tror, jeg skal bruge Scorpion. Hvad var det mig? Det er god. Hvad var det mig? Den er god, siger jeg. Hvad siger du til mig, hva'? Jeg siger det til YouTube. Jeg siger det til YouTube. Hvad siger du til mig? Alright, det er Don't give me... Cassandra! Nå. Helvede, Susanne. Hvor er alle mine patienter er? Hvad siger du? Ja. Hvad siger du nu? Hvad siger du nu? Det er hund. Population. Det løber sgu ulve. Peter. Okay, skal lige snakke som Peter Griffin, her? Peter. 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 I don't like this this animation here. Peter. No. Peter. No. Whoa. Ja. Ja, man. Rolling Thunder. Så aim. Hey, shorty. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Ja. Nej. Fuck this. Men hvis du i. You know what I mean? Lois. Ja, man. Final kill. Hvad fanden er Wall B? Hvad? Wall BH, man. De ved, hele tiden, hvor jeg er. Prøv så. Nå. Og din score er 20-2-9 eller hvad? Ja. Okay. Så du hedder Anne 224. Jeg hedder Raid. Great. Du kan sige. Is right. Hvad kan jeg sige? I don't wanna go there. If you go there, you can die or something. Don't go in there. You can die or something. Shut the fuck up, you cocksucker. I'm not a cocksucker. You're the cocksucker. I'm a pussy sucker. Are you a pedophile? Er du faktisk godt nok sådan? Pædofil samtidig. Det kommer til det 4 map. Det kommer til det 4 map. Hold lige kæft. Hold lige kæft. Okay, jeg holder min kæft. Hold lige kæft. Okay, man.
fedt der. Hvad? Jeg kan ikke få en kasse granat. Du er retard. Det er så meget. Så er det noget til fælles. Det er så ikke. Men din lille bøssebunse. Hvad fanden skal man det ballastic knife der? Ballastende knife. Ballastic. Wow. Predator missile inbound. Predator missile inbound. Hvad siger du så? Hvad? Ja. Det er bare nede, det der sødt. Jeg hader bare nogle af de der shotguns, de er fucking nede. Du får ikke det der lille lort. Det er min package. Wow. Og jeg er secondary nu. Fuck, hvor fedt. Det er fedt det her. Ja, ja. Fucking sniper, man. Og så dør han efter fucking magasinet. Magazine. Høj. Jeg kill. Oh, you can't kill me. You can't kill me. I can't kill me. Jeg vil kill. Ja, jeg er 7 år til det her spil, man. Jeg vil kill. Jeg vil kill. Lort. Prøv at hvis der bare kommer en og spørger sådan, siger sådan, midt i det hele med at snakke med Du en. kan tænke stadig, der kommer i din vers. Jeg hedder Kalle. Jeg hedder de gode venner. Ja, så siger jeg bare Så sådan, der er så begyndt at slække din tær. så siger jeg sådan, og så siger jeg bare det pludselig, jeg hedder Kjell, jeg hedder det. Så siger jeg, for hvad med dig? Du dræber alt på Jeg hedder landsnakken. Kjell. Du dræber alt. Jeg hedder Kjell, hvad hedder det? Jeg hedder Kjell. Jeg er K. Ja, det er Hvorfor siger du mit navn? Kæft, det er en mærkelig våben, der hedder. Så bliver sådan elastiske knives. Og det hedder ikke elastisk Enemy knife. inbound. Det hedder elastic knife. Enemy inbound. Men alligevel, Enemy inbound. så tager jeg bare en der. Jeg kan tage en. Ja, den er syg der. Wow. Frame rate for. Fuck, den er syg, den her. Jeg snart på den her. Super. Jeg kan 47. Okay, der kommer en homo. Red Der kommer en Dot homo. Hvad er det? Der kommer en homo her et sted. Hvad hedder Han er lige der. den? Den er Kjell. Fed homo. Kjell. Kjell. Hanna. Så er det Kjell. Din Hanna. Eller er det Hanna? Er det Hanna? Jo, jeg er Musavi. Er det Hanna? Jeg spørger ikke om det er Hanna Sabi. Jeg spørger om det er Hanna. Jeg svarer. Jeg spørger om det er Hanna. Nej. Jeg spørger om det er Hanna. Lige så nej. Nej, det er ikke. Nej, det er jeg ikke. Care package. Care package. Jeg havde bare det, du ved, når der kommer bare sådan noget. Jeg tager lige din care package. Den har du ikke lige behov for. Jeg håber, den lander på ham der. Fuck. Bare mod bedre. Jeg kan ikke bruge den der store tingeste, jeg fik her. Nå, fuck ja. Ej, fuck hvor fedt. Det er sådan... Ja, så har du det ikke længere. Du har det ikke længere. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal styre den. That's what she said. Haha. Kom det. Jeg kunne hjælpe min ven. At den nu fik op, og det var... Jeg kunne da spille med det. One man.
What? Spawner lige pludselig. Har du ikke prøvet det, når du spiller free? One man. Har du prøvet at spille free for all, når du bare en, der bare dræber, når du respawner? Hvad er det hedder? Du kan bruge dig for 3, når du respawner op det fucking. Hvad hedder det der? Er det ikke rape respawner? Grissemagt. En grissemagt. Du må ikke grissemagt. Okay. Så det er færdigt, hvad skal vi? Nej, vi tager lige en bag. Okay. Vi tager lige en bag. Hvorfor? Nej. Du er hyggelig. En bane mere, man bliver alt foran. Nej. Okay. Ej, fuck, der var lige der var en multi-skorpion her. Og når jeg kan tage på det, så dør jeg. For jeg er en handicap. Er du 16 år, eller hvad? Du bare ring til det der. Inden det bots, bare det bots, så du får den her. Du får den her. 38,5. Ja, jeg spiller boss, fordi at jeg er det er ring. Double kill. Jeg har brugt 2-3 skud på den der. Du bruger hele magasinet. Ja, jeg er nødt til at tilgive det, dreng og piger. Alle på YouTube. Jeg spiller boss, fordi at så er jeg god. Du er rigtig sej, jeg er pisset. Jo, der er næsten. Det bliver